Kan I lige prøve at smække lappen? I ved, at vi skal høre nu. Det, der er sket i dag, det er, at vi har haft noget online-undervisning i det her erhvervsrygsækken forløb, vi er kørende med en 6. klasse nede i Ringe, hvor vi tager med rundt i maskinafdelingen og fortæller dem lidt om den matematik, vi bruger og de processer, vi gennemgår og sådan lidt grundlæggende information, som de så blandt andet bruger i deres matematikundervisning. Efter online-forløbene, der kommer 6. klassen så herned, hvor de kommer rundt på fabrikken og kommer rundt i de forskellige afdelinger. De skal så også prøve nogle af håndværkene og prøve at stifte bekendtskab med det. Det her online-undervisningsforløb har været godt, fordi at det er en god måde lige at få lagt et basisfundament at arbejde ud fra. Så har de set lidt, hvad der sker, så de forhåbentlig er godt rustet og har en idé om, hvad der skal ske, når de kommer herned. Personligt, fra mit synspunkt, er jeg jo glad for at være med til det her, fordi jeg synes, det er vigtigt at få slået et slag for erhvervsuddannelserne, så vi kan få nogle flere håndværkere.